Ja, velkommen tilbage til Let's Play Amnesia The Dark Descent. Sidst der var vi... Jeg kan ikke engang. Vi skal derovre, vi skal. Vi skal finde en måde, så vi kan komme ned forbi den giftige gas der. Og... Ja, det er det vi skal, så vi kan komme ned og dræbe Alexander. Som vi måske ikke husker fra sidste gang, så var der et... Det var ikke herinde. Der var et... Et gli. Som vi skal bruge. Sager. Ikke sådan? Nu skal vi meget købe ham. Nå ja, så skal vi sprøjte sig selv med hans blod. Jeg kan ikke tage den igen. Så skal vi væk! Har jeg noget sanity i... Jeg har lidt... Ikke noget olie. Er der sted? Han kom ikke. Sådan der. Og så skal vi bare lige finde... Der. Kan man egentlig bruge den unge der? Nej, det var ikke. Så, nu kan vi komme herned. Der er åbenbart det blod der. Kan vi beskytte os mod den giften, åbenbart. Og det er ikke en vandmonster, der er hernede, så kan man jo godt. Angreb det? Nå. Ah, der er noget olie hernede, man. Jeg har brug for olie. Yes, olie! Åh, fuldt. Nice.
two levels control the noise machine. Is he stopping me? Yeah, big. Wait, pause it. Okay. Så prøver jeg at rykke nummer 2 i midten. Og rykke nummer 3 herovre. Okay, det prøver jeg at finde ud af på et andet tidspunkt. Der må næsten være et spor et eller andet sted om, hvordan det skal. Ordnes. Øj! Shit! Jeg kommer herovre. Hvordan skal vi lige slukke din maskine, mand? Det er ikke min skyld, mand. Jeg skal kunne høre, hvad jeg laver. Kan jeg lukke døren i hovedet nu? Ah, jeg er væk. Okay. Jeg kan huske, der er en af monsterne, der blinder, og så er der en anden, der kan se, men ikke høre, tror jeg, eller et eller andet den stik. Jeg kan også ikke helt tæve på. Okay. Ah, det var derfor vi skulle. What's happening? What are you doing? Let me go! Please, don't take me. Nobody ever returns. Vi har gjort nogle voldsomme ting. Det er måske derfor vi skal drikke dig sammen. Jeg må indrømme, jeg kan ikke huske hvorfor vi skal dræbe. Jeg kan bare huske, vi skal. Ja, tænderboks. Nice. Mere lys, som jeg har 55. Kom nu. Skal jeg slå et løs med mig? Ikke fride løs. Åh, det kunne godt. Ow. Oh yeah. Jeg vil dog gerne få sætte det engang igen, men jeg tror det er godt sted, at vi tager en pause her. Vi vender tilbage lige om lidt.